Dansk Ballonunion, der er foreningen for danske ballonskipper, stiftes. I dag er der cirka lidt luft, så nu skal der blæses koldt luft ind i ballonerne, så rejser de sig. Det tager cirka nogle minutter, og når så de begynder med den varme luft, så går det. Så kan vi se, at nu er det lige før, de begynder med blæserne, varmluftblæserne, for at inflate. Og I kan se, først så blæser man. Nå, det er i hvert fald en tysker, men jeg har hele listen over alle de medvirkende ballonkaptajner, og lige den der kan jeg ikke lige finde, for jeg tror, han har skiftet sit hylster ud. Skipper her, jeg ved ikke, hvem det er, men det fortæller jeg mere om. Vi har i hvert fald over til højre, der har vi David Metcalf i den røde, hvide og blå. Og så kan vi se den i sølv. Den rejser sig så smukt. Og det er Martin Motyka fra Tjekkiet. Helt over i hjørnet, der har vi Kim Påman i sin OYKOJ. Den blå, hvide og mørkeblå. Så har vi den ufarvede over til venstre. Det er den gule og røde, også over til venstre. Det er den danske ballonskipper Jan Andersen. Han har omkring 500 flyvetimer bag sig. Se, nu kan I se, nu stiger den første. Han kapper linen der. Og så kan I se, der hænger en line ned op fra toppen, ned til kurven. Og det er en line, som man kan bruge til at... De varmer det De varmer ret meget op for at stige hurtigt for at undgå træerne over mod øst. Men det går ikke så stærkt alligevel deroppe, Anders. Nej, det ser jo umiddelbart ikke ud til, at det går så hurtigt. Men der er alligevel noget fart på. Det, der kan snyde, det er afstanden på herfra og op til ballonen, og så selve ballonens størrelse. Det ligner simpelthen, at den ikke bevæger sig så hurtigt, men det gør den faktisk alligevel. Måske lige nu flyver med omkring 14-16 km i timen. Ja, det er ligesom en, skal vi sige, meget op, og han har 50 flyvetimer. Prøv at se, vink. God tur. Have a nice trip.
Og det er så flot, når man kører ned på vejen, eller sidder nede på i sit hus og kigger ud af vinduerne. Det er jo så flot at se på. Nu skal vi se, hvem der kommer op nu. Jeg kan ikke se helt over hjørnet, men spændende er det i hvert fald. Den hvide OY, den har vi. Ja, det er Martin. Martin er dansk og har... Nu ser vi helt over til venstre den regnbuefarve der. Det ser ud som om det er den svenske pilot Charlotte Algotsson, som har 400 flytimer. En rød, og det er stærkere. Niels Hvid er ombord i denne Stark ballon her sammen med Sabine. Så har vi Kim Påmann, som er afsted, og han har omkring 800 flyvetimer. Vink op til Thomas Borg fra Tyskland, som har 150 flyvetimer. Det er meget svært med. Det er flot det her. Der fløj de hen over, hvor vi tog. Så er det billeder af det. Det ser godt ud, at det kommer som færre. Så har vi Andrew Johnson fra Skotland i den blå, gule og grønne. Og så har vi så fået Ted Dannebrog, pilot, 500 flyvetimer bag sig i den røde og regnbuefarvede stribede, og var den flot. Ja. Hvis man har prøvet VR-brillerne derinde, virtual reality, så er det den ballon. ดูงานบอลลูนที่เล็งสตือจากประเทศนี้นะคะ1 ลูกนะคะอันนี้ของเยอรมันนะ Det viser sig, at piloternes på deres forbindelser kan gøre så, at jeg ikkeคุณแล้วค่ะอีก1 ลูก så er det Metcalf, der går op i sin røde, hvide og blå ballon der. Det er så flot at se. Og så kommer Complete. Det er Marcus Green med 1400 timer. Han kommer fra England. Og prøv at se, hvor elegant. Lige nu så er det jo stille og roligt. Ja, som Anders siger, så er det super perfekt ballonvejr.
Og den der fugl, den der tog faktisk jeg fjenden på. Den der tog som op heller ikke den der. Men den der tog op, den der er virkelig. Det er noget. Se, den der tog op. Nej, det er lige med den der. Det er irriterende, når du står og laver skab. Jeg ser nu, bliver det jo rejst op. Prøv at se, de vil måske til det. Og se, når jeg bruger på en sprog, så bliver det godt. Ja. Hvorfor er der nogen De er fløjet afsted. Hvorfor er der nogen biler? Hvorfor er der nogen penge? Det er nødt til Ja, har vi det hvide her for højt? Ja, det er meget højt. Det er godt. Sakulai ขึ้นหลังสุดde skoletarker. Hello? Melissa, kigge ud af vinduet. Naboen ser, der kommer balloner forbi, og de flyver lavt der. Det er Norgesfestivalen. Gå ud på dit værelse eller opprøv. Ja, det er faktisk en flaske. Det er et skruetrækker. Det er sådan et, hvor man skifter bit med på det. Det er det firma, de laver værktøj. Ja, okay. Fik du et godt billede af det, eller fik du Ja. Jeg tager en 6-10 billeder. Så er det bedste. Problemet er, jeg lige siger, om jeg kan du komme til her? Ja. Det er jo klart. Det er enormt skærmen. Sakulai ขึ้นแล้วค่ะ Så kommer skaftet ned.
งานบอลลูนที่เหลงสตือจ้ะบอลลูนจ้ะที่เหลงสตือจ้ะลอยมาทางนี้ละ